Det var den skønneste dag at gå på opdagelse ved Sønketitsøen. Bill kaldte det billedskønt. Jeg skal sige dig, Peter. Naturfotografi, det kræver dygtighed, tålmodighed og timing. Husk det nu, Peter. For at gå over en stamme, må man have et perfekt fodfæste. Og den perfekte balance. Det er haletusser, Peter. De lever i de fleste damme. Men en storbydreng som dig kender vel intet til den vilde natur, vel? Hey! Skulle vi ikke tage nogen med hjem og følge deres udvikling? Når man skal fange haletusser, er både ordentlig netkontrol og placering af fangstglas alt afgørende. Haletusseskålen var lille. Peter synes, de skulle have lov til at strække deres, ja, hvad en haletusse nu har at strække, og besluttede at lade dem tage en hurtig dukkert i lagunen, mens han hentede deres frokost. Tusserne blevet af. Peter! Se! Min sommerfugl laver i puppestadiet. Sådan noget ser jeg storbebørn nok aldrig derhjemme, hva'? Hey! Er der sket noget fantastisk med min haletusser endnu? Der gik nogle uger, før Peter vendte tilbage til søen. Peter kunne stadig ikke finde haletusserne, men de måtte jo være i lagunen. De larmende frøer havde sikkert skræmt haletusserne væk. Det var på tide, han fortalte Bill, at han havde mistet haletusserne. Hej, Peter! Det var en god idé at lukke mine haletusser ud i deres naturlige miljø. Var det ikke sjovt at se dem blive til frøer? Spændende, ikke? Nemlig, ligesom min sommerfuglelav er blevet til en sommerfugl. Se! Haletusserne havde været der hele tiden. De var bare blevet, ja, voksne. Smil, Peter! Inden længe syntes Peter, at frøerne var endnu sjovere end haletusserne. Eller i hvert fald det meste af tiden.